det kommer ikke til at ske. Oh. Nej, nej, det var ikke ham, med vilje. Oh. Nej. Det var din gris, der gjorde det. Det han skal også. Nej, du må ikke tage Ip. Jo, ned med Ip. Så rører jeg med. Ja, så ned, ned Ip og Fondok. Nej. <laughs> nej. okay. Hey! Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til noget mere Sucky vs. Fondo. Fuck. Juhuuu. Åh, hej Fondo. Hallo. <laughs> Ved du, hvad det er det blevet tid til i dag? Hvad er det blevet tid til? Det er blevet tid til, at vi skal spille på parkour. Oh yeah. Endelig. Endelig. Det var endelig. mere eller mindre det, der startede det hele. Det var, at du spillede Speed the Jungle, så spillede jeg Speed the Jungle. Bang, så var folk ligesom, oh nej, Saki er bedre end Fondo. Fondo er bedre end... Og det var der ikke nogen, der skrev, fordi uh -huh. det var du virkelig ikke til det med. <laughs> Men, men, men det var ligesom det, der fik startet det hele. Og nu er vi her. Nu er vi her på Damn. Jeg synes, det er en ting, vi skal runde før da vi startede over Ja, det. Ja, hvad, hvad er det? Det er mig for øre. Ja. At du prøvede at snyde mig sidste gang, vi spillede et map sammen. Og vi simpelthen spillede mappet forkert. Hvilket jo principielt <laughs> betyder, at du tabte. Kom. Ah, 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 nej, nej, okay, jeg forstår, hvis, vi, hvis vi, vi byttede måske om på player 1 og player 2, ikke? Mm. men jeg tror ikke, at det ville have ændret resultaterne. Vi havde jo fået hinandens spørgsmål, hvis ja. det var, at vi ikke havde byttet om. Ja, ja for en men jeg løb. tror stadig, at jeg har vundet. Faktisk. Råd, det er i orden. Jeg skal, det er fint. Du vil ikke have den på på. Jeg skal nok tage den på og tage et billede. Det skal nok blive super, super smukt. Yeah. Men i dag skal vi spille noget parkour, og vi skal lige have straffen hen og vejen. Men inden vi gør det for dig, så er der lige en anden ting. Hvor er der er mange ting. Jamen, der er alle ting, skal lige med, så vi ikke glemmer dem for det dig. Rigtig, det er rigtigt, rigtigt. Og det er fordi, oppe i højre hjørne, der kan I nu trykke, og så kan I stemme på, hvem I tror, der kommer til at vinde den her parkourudfordring. udfordring. Det er smart. Det, det tænkte vi kunne være sådan en meget sjov ting, men man ligesom fik lov til at stemme på, hvem man tror, der kommer til at vinde. Og så kan man i slutningen af videoen sige, hey, jeg vandt ikke, men, men det var tæt på, ikke? Det er 50-50. Bortset fra, når det er parkour, så er det i hvert fald en 80-20 til mig. Nå, ja, vi spiller også et map, hvor han mapmaker, der har lavet det, han har ikke sørget for, at vi dør, så vi skal selv skulle kill. Hvor jeg skal lige kill med skal Så må vi se, om det virker. Ja, skal vi se? Sådan der. Yes, vi har sat spawn point der. Det... Nej, nej, jeg er creative. Det er game mode 2. Sådan. Ups. Perfekt. Sådan der. Ingen det. Ingen det. Der var ingen fejl i det her. Hvilken øh, farve vil du være? Skal vi selv tage hver for dem. Jeg er... Du vælger først Så tager jeg... Så tager jeg grøn jeg Nej, det vil grøn. jeg være Jeg er grøn Nå, men så er jeg gul Sådan <laughs> Okay, men skal vi have... Nej, jeg vil hellere være rød okay. Jeg er rød Så vil jeg være gul Ah, jeg er grøn Okay, <laughs> er, er vi klar? Ja, uh, yeah, hvor skal vi bare starte? Hvor skal vi starte Skal vi starte her? Altså... Jeg tror bare, vi skal starte... Der er ikke rigtig ligesom sådan... Det er ikke så teknisk godt et map <laughs> det er Nej. sikkert meget hyggeligt Men det er ikke så teknisk godt lavet Så jeg tror bare at vi skal starte med en nedtælling. Og så gælder det vel om at komme Helt hen til den anden del Der er vel ikke nogen checkpoints vej, heller det, det ved jeg ikke Hvis der er Så sætter vi spawn point Hvis der står et skilt med checkpoint Okay okay Det, ja. det, det er reglen Yes oh, Og du, du øh, Hvad var det at konsekvensen var? Se det er også vigtigt Det var det vi skulle øh, ikke glemme <laughs> det er godt vi har dig yeah. <laughs> Konsekvensen er sådan At det, var et det er faktisk en meget positiv konsekvens. Så er det til vinderen. Vinderen får lov til at vælge, hvad vi skal spille næste gang. Fordi... Så vælger han forhåbentlig ikke, at vi skal spille mere på Hvad Præcis, Rich. Fordi det er vi ret enige om, at... Det at er måske en engangsforestilling. Nu må vi se. <laughs> om er, vi, er vi på pladserne for nu? Øh, skal vi starte inde i tunnelen? Ej, der er en hest dernede. Kan du se hesten? Øh, hest? Mmh. den er en sadel på. Kig derned. Nede ved træet. Nå ja! Sådan. Jeg ser lige nummerne af den. Det kan godt være, at jeg tager dernede i stedet for at parkour, og så bare rydder væk på det. det er fint, så vinder jeg jo. Nå, skal vi starte på tre, eller hvad sagde du? Øh, altså herinde, ja. Inde i den her tunnel her. Eller sådan, man står med hovedet. Nå, ja, okay, ja. Lige fint nok. Okay. Eller lige under. Der starter vi. Og, men på tre start, er det ikke nedtælling? Så er det på nu? Det kan vi godt sige. Okay. Vi skulle næsten have haft en tredje person, der kunne have <laughs> en færre nedtælling. Hva... Vil du, eller skal jeg? Jeg kan godt. Okay. Er du klar? Mm. Er det på nu? Mm. 3, 2, 1. Nu! Sådan. Så er vi simpelthen i gang. Ah, oh, jeg er nede. Hvor ah. <laughs> er det allerførste hop? Nej, okay, jeg er også nede. Ja, fint. Det, vi griner ikke over det der. Nu. Ej, jeg bruger lang tid på at skulle kille, at jeg skulle med tre eller. Jeg ved ikke, hvor mange eller der er i. Åh, <laughs> oh, grine. Så mange eller i kille, altså. Og jeg har endda varmet op. Jeg har så spillet alle muligt på kurmats, fordi jeg vidste, den her dag ville komme. Åh, oh, åh. Oh, oh. står du på kaktus allerede? Ja, ja. Huh. Ej, ej, hop nu derop. Hop, sådan. Nej, ej, jeg røg ned. Åh, det var jo det var fandme. Okay, okay, jeg, skal... jeg tager det bare stille og roligt og håber på, at du laver fejl. Det er, det er min plan. Så det så, er lige laver... meget, om du kommer og indhenter mig. Jeg laver ikke fejl. Jo, jo, jo. I der ikke nogen checkpoint, så jeg tager det bare helt stille og roligt her. Mm -hmm. så... Mm -hmm. What? Wow! Jeg kunne næsten gå derover, og så døde jeg alligevel. Mm -hmm. Ej, okay. okay. Det, havde jeg taget blå, så havde det her ikke sket. Men jeg tænker også lidt, at gul var bedre at tage. <laughs> det, det kan da være, at vi skifter farve undervejs. <laughs> det... Øj, nej, hvor er det dårligt! Jeg Ej, det er lige igen for nok. Du, øh, du er for langt foran nu. Det er ikke sjovt. Det er slet ikke sket, det der for nok. Ja, ja, det, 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 kører godt, det her. Ja. ja. Tal for dig selv. Tal for dig selv. Okay, nu, nu stresser jeg mig selv. Nej, se hvor jeg stresser mig selv. Okay, nu, <laughs> Du uh, uh. igen der. Ja, det gjorde jeg. De vinder lige. Det er også fordi, at jeg har sådan en tryllestav. Jeg spillede sådan en map, hvor jeg havde en tryllestav, og så kom der blocks frem. Den kunne jeg godt have brugt lige nu. <laughs> oh, uh, next part. Nej! Speedrun! oh, nej! Nej, nej, nej! Du er simpelthen allerede ude oh, Hov uh, hvad gør vi så? Fordi at nu glemte jeg at sætte spawnpoint. spawn point. Jamen, så må, det, du, så må du lige gå i creative og flyve derhen og sætte spawn point. Okay. Det må man godt. Altså, det burde man ikke må, men nu... Du ved, jeg er så venlig for nok det er du nemlig. Så, okay, jeg kan, ja. Faktisk også der, du er. Ja, det er meget tæt på. Så, så skal vi lige... Okay. Lige, når man trykker på den der, der er, så er det next part. Ja, så skal du lige... Slash spawn point. Så er det jo også, hvem der ja. er hurtig til at skrive spawn. Ja, det var jeg. <laughs> jeg er virkelig langsom. <laughs> det, det, er rigtig <laughs> ærgerligt for nok, at du er. Så er du hurtigt til at skrive på spawn point. Åh, ja jeg er ja, Ej, der er nu lige pludselig. Lige bag dig det kommer du ikke til at, at klare Nej Det kommer ja. du ikke til at klare. Nej, det vel, jeg ikke. Så er det, så slash kill, du. Ja, det var det. Jeg, jeg håbede lige på, at jeg kunne prøve at gå tilbage. Okay, for ja, nu ah! kan jeg så heller ikke klare dørene, vel? Nej. Nej okay. Ho nej! Nej! Hvad så? Nej, du? kunne du ikke sat... lave til spawn point? Nej, jeg satte spawn point ned ved et træ. Ah, men altså. <laughs> jeg døber, vel? Nå, no, der måske jo kill. <laughs> yeah. Arh, det er skægt, Fondok. Det er skægt. Øh, oh, jeg er lige bag, med dig. Lige bag Ej, nej, med dig. Jeg er lige bag med dig. Ej, du er ikke lige... Ej, du stresser mig. Hov. Nu faldt ja. du ned. Ja. Jeg kunne ikke komme op igen. Den klarer du altså ikke, den med dørene der. Den er altså umenneskelig svær. <tryk> huh. Næsten. Jeg har også spillet sådan noget jorden er giftig imens. Hold da op, du bare... Yeah. Ja. Men altså, jeg har så spillet... Jeg har også spillet parkour med, ikke? Hvad så? Og, og det var jo... Det var jo uh, 16 shades of parkour. Og der klarede jeg altså alle parkour. Så jeg er forberedt til en meget bred vifte af parkour-dele. Og jeg døde kun sådan 300 et eller andet gange. Det... Øh, det er godt spillet, dig. <laughs> sådan! Jeg er begri... Åh, okay, jeg skal lige prøve at gå ind på din farve. Det skulle jeg da være med. Jeg er grøn. Ja. Åh! Jeg, oh, er dig. Nej! Slog du mig? <laughs> jeg sætter lige spawn point her og For vidste, det går galt. Nå, det er det er en god idé. Jeg har en gris nu. Du har en gris? Ja. Spawn den. Den gider ikke spawn for den. Den nægter. Hvad? Min nægtede ikke. Ha! What? Farvel og tak. Hvad, hvordan? Så, hej hej. Så kan Let's... vi, lalalala. Min, min gris hedder Ip. Hvad hedder det? Jeg bruger dine sporenex, det er bedst. Ej, <laughs> jeg skulle have taget dem alle sammen. Hvad hedder, hvad hed Skal det? man være creative for at spore? er du i creative? for da. Åh, jeg er i creative. Ej. Oh. Så er det derfor? Det, det er derfor, man skal være creative for at lave spore. Ej, jeg føler mig snydt nu. Gris, fart på. Ej. Oh, så, øh, det, det havde jeg lige. Ej. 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 Øh, uh, skynd dig ikke at gå i creative for nok Jamen, jeg skal ikke være i creative Nej, det skal du nemlig ikke Sådan der Nej, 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 nej Nå, man skal bare derinde <laughs> Nej. <laughs> <laughs> Ej, det er unfair <laughs> Okay, det kan jeg godt se <laughs> Hvad gør vi med det? Altså, jeg tror som altså, Umiddelbart, ikke? Mm. Så som en færdom, så synes jeg næsten, at vi skulle start, altså starte forfra på mappet, og så bare prøve som, som gul og blå i stedet for. Okay, men det, lyder, det, det synes jeg lyder fair. Fordi jeg synes, det, okay. det vidste jeg ikke, det der. Men, men, så ja. for at gøre det lidt sværere ikke også? Mm. Så den her gang, mm. så er der ikke noget spawn point. Ja? Jamen, det er jo det med dørene, vi dør, ej, ja, okay. Jamen, så skal du øh, klare det hele om igen, altså. Der, der er ikke nogen kære... Uh, okay, okay, det, det er fint nok. Det kan vi godt så. Så, så, flyver, så flyver du bare der? Jeg, jeg flyver lige her. Okay, okay, det er lige også så. Nej, det er speedrun, jeg så, ved nu. Så det eneste... Um... Sporne på en det, det er i starten? Ja. Yeah. Og så, man må gå i creative lige så snart vi kommer hen til krisen, ikke? for så kan man ikke spawn den. Uh, kan man ikke? Nej, er det er vi ikke kun. Jeg, øh... er altså overbevist Eller man kan bare ikke spawne dem i game mode 2. Det kan godt være, det det, jeg var i. Ja, man kan godt spawne dem i game mode 0. Okay. Okay, så du skal bare være i survival. Så bare i survival, ja. Okay. okay jeg, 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 sørger lige for, at der er gris op, Fordi det er jeg ret sikker på, at jeg er muligt. Jeg kommer til at tage alle sammen. Hvorfor <laughs> er der en hest op? Det er til gengæld. Det er frustrerende. Kan, du ikke, kan der være en hest deroppe egentlig? Det ved jeg ikke, jeg tror selv, at han har sat en hest Og der, den har sadel på alt muligt <laughs> Gå ikke ud fra at den naturlige spawn, den <laughs> har sadel på Okay, der er Nå, det er vi selvfølgelig blå og gul den her gang, så der er masser af ting her. Okay. Okay, jeg kommer lige ned igen. Det skal Har du sat spawn point? Rival, og så sætter vi... Og det er det eneste spawn point, der bliver sat her. Okay, det er reglen. Skal jeg tjekke også, det, om det virker? Virkede det? Ja, yes, det virkede. Okay. Hvad vil du være? Vil du være blå eller gul? Du får lov til at vælge, fordi du vandt. Jeg vil være gul. Cool. Okay, så er jeg blå. <laughs> ja. Okay, du får også lov til at lave nedtælling igen, fordi du vandt. Okay. Er du klar? Jeg er klar. På pladserne? Jeg er på pladserne. <laughs> der er flere af dem. Ja, jeg, jeg er på alle pladserne. 3, 2, 1. Go, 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 go! Ja, det var det for nok. Jeg har vundet. Det er, den er... <laughs> tak for kampen. Nej, jeg faldt ned. Hov, du faldt ned? Ja, det var uheldigt. Nej, jeg kom til at gå forbi, Kjell. Sådan der. <laughs> du kunne ikke finde den. Okay, du, okay. du tager det stille og roligt. Jamen, yeah. det er lige de meget. Jeg, jeg har det faktisk fint fordi jeg ved, du fejler på dørene. Tror du virkelig? Ja. Jeg fandt ud af en god måde at gøre det på. Nej, for det. Men det er lidt, what? Det er da faktisk nemmere at være gul, end det er at være rød, har jeg lige ud af. du kan jo se. Okay, det er sværere at være blå, end det er at være alle andre farver. Det er jeg næsten overbevist om. <laughs> det er det, jeg har en, altså en, en ulempe. Kæmpe stor ulempe. Jamen, det var fordi, at der var en blok over mit hoved på den farve, jeg var før. Det gå godt. Okay. Please, du dør på speedrun. Please, du dør på speedrun. Det gør jeg sikkert. Er du ikke forbi dørene, vel? Nej, det er fint. Nej, ikke endnu. Okay. Ej, det er jo det for nok. Ej, kom igen for dig. What? Sådan der. Det var dørene. På for første forsøg. Yes. Åh, oh, hvad var jeg? Var Google, ikke? Åh, oh, oh, du skal ikke prøve at snyde. Det er mig, der er blå. Kom nu. Kom nu, min gris. plisne den hurtigt. plisne den hurtigt. Please, hurtigt. Please, hurtigt. <laughs> vi kører derude af, du. Well. Ræs nu, gris! Gris, <tryk> vi, vi skal, vi skal være hurtige. Vi skal nå målet. Vis alle gulderødderne. <tryk> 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 hmm. Det var endnu en gang, jeg vandt. Ja, det var jeg laver bacon af dig, og det er helt sikkert. Kan du komme derned? Det, det kom igen, min ven. Men... Okay, jeg kan okay, ikke okay, spørge ham der hjemme, han ser så ud. Det kommer ikke til at ske. Oh. Nej, nej, det var ikke ham med vilje. <tryk> nej. <tryk> det var din gris, der gjorde det. Det han skal også. Så. Nej, du må ikke tage Ip. Jo, ned med Ip. Så rører jeg med. Ja, så ned, ned i Buffondok. Nej. Nej. <laughs> Rest in peace i Buffondok. Okay, fint. Så du er måske bedre til det her på map Så bliver det ikke sidste gang, vi spiller på map for jeg nægter at lade mig tage. <laughs> Nå, ja, men så kan det jo være, at øh, jeg vælger et par map Fordi var det ikke vinderen, som godt måtte vælge næste map? Det er vinderen, der godt måtte vælge næste map. Men Ja. Det kan godt være, at jeg skal bruge mere træning dog. Sådan så, altså, pauser vil også være rar. Men det kan, det kan du finde ud af, det er dig, du må vælge. Jeg skal, skal, nok holde mig helt væk fra din valg af map-beslutningsproces. Hvad <laughs> laver du det? Op, kom herned. <laughs> nej, jeg er her, okay, hvor er du henne for det? Hvad lige du der er næsten? Er du nede under mig? Ja, uh, herhen. Har du taget hesten? Nej. Jeg går ned og tager hesten. <laughs> du dør der, da ikke? nej, nej. jeg okay. er landet i vand. Og jeg graver mig op nu, og jeg finder hesten. Og så rider jeg mod det er vest. Jamen, jeg tager Sådan. hesten før dig. <laughs> Nej, det gør du ikke. Det gør du simpelthen ikke for Nej! <laughs> Nej! Det, er, det gør, det det gør du for er meget vidt dag i dag, det er. Ej, en dårlig dag for Sagi Gaming, det er det altså. Ej, ikke også med hesten. Ja, kan du komme forbi nok, hvad Nej, her. Okay, det må du godt. Du må godt Nej, sidde jeg på finder den anden hest. Hvor er den anden hest? Jeg skubbede <laughs> den ned et andet sted. er den døde den? Jeg ja, håber ikke. Yes, jeg, tror, den døde, du. Nej, jeg tror stadig, den er i live. Jeg, tror, er. jeg synes ikke, jeg så den døde. Nej, den er her. Fundet. Så finder vi ud af, hvad for en, der er hurtigst Wonder. Det er min. Ja, det ser du jo. Så... er du der. Okay, skal vi se. Er der lige et lige stykke? Vi bliver nødt til at teste. Det er vigtigt. <laughs> Hvilken hest er, er hurtigst. hurtigst? Hvor mange hjerter har din hest? Den har mistet lidt, men den har... 12 Ja, det er ret imponerende Det er det faktisk mm, oh, piger, Der er ikke så mange lige flade stykker Jo uh. jo jo, okay okay vi, for nok vi laver et cut, og så laver vi lige det hurtigt en lille bane Og oh, det er en god Så, Ja, så er der en bane Kan jeg se? Det er faktisk den bedste bane, jeg nogensinde har lavet i det her spil Den er lang Den skal helt over. Ja okay, okay. Men øh, hvordan øh, tæller vi ned og sådan noget Vil du tælle ned nu, nu Nej jeg, men jeg synes ned. du skal tælle ned igen Bare for at jeg, jeg lige kan bevise at jeg godt kan vinde når du tæller ned Okay Er du klar Ja På pladserne Ja 3 2 1 Og go Kom så kom så kom så kom så Åh du er hurtig Jeg er kæmpe hurtig Men øh, jeg tror altså du kommer til at Jeg er vandt Jeg er Ej, det er god, den her hest, nok. Ja, okay, din hest var måske lidt bedre. Det oh, var godt nok en nitte hest, du har valgt der. <laughs> jeg troede faktisk, min var hurtigere, men det var <laughs> det var den ikke. <laughs> men den kan den hoppe højere, for nok. Åh, oh, det skal, det, skal, vi også det skal vi også tjekke. Okay, okay. Så, så skal vi lige... Uh, jeg bygger en bane her. Den er tre højt. Kan den hoppe så højt? Ja, ja. Okay, kan okay, Kan din, kan din, kan din. Ah, det tvivler jeg på. Nej, sagtens. <gasps> ja, den havde man ikke regnet med. Okay, så Øhm. Prøver vi lige? Sådan, den er fire høj. Fire høj, dog. Okay. Nej, det kan den ikke, hvorfor nok. Men jeg skal lige, jeg skal... Åh, oh, du hopper ikke ordentligt. Okay, jo, jeg okay, gjorde. Men den... Okay. Ej, okay, det gjorde jeg slet ikke. <laughs> ja, rolig nu, der er præstation. Okay, fint, det kan den ikke. Så prøver vi 3,5 Det ultimative... Noget man... Nå, med, med slap? Ja. Okay. Bum, så er der slap på. Okay, okay, okay. Og klar? Det. Ja. Nej, det kan du ikke. Nej. Jo, jeg prøver en gang til. Nej, vent. En gang til. Nej, vent, en en gang til. Kom, kom nu, hest. Ej. Nej. Kom nu, hest. Ah! Det kan den ikke, eller hvad? Mm. Okay, jeg tror, det er ikke min kan. Nej, yes. men det var tæt på. Okay, vent, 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 vent. Jeg har en endnu en, idé. endnu en idé. Okay, noget med snow. Ja, præcis. <laughs> Ej, vi bliver jo lige nødt til lige at finde ud af det. Det er faktisk meget vigtigt. Når der... Meget, meget <laughs> det er... vigtigt. Det er så meget vigtigt, at <laughs> vi ikke parkour. Vi ind på parkour, med, at sidde, og så vi bruger halvdelen af tiden på at ride på heste. <laughs> Okay, skal vi se, uh, hvor meget er... Jeg tror, det, den skal være to, før det overhovedet tæller. Så sådan noget. Så sådan der. Okay. Kan, skal det min kan det? Kan din det? Det kan den. Det kan den godt. Okay, kan min det? Nej, det kan den ikke. Det kan den godt. Okay. Okay, så, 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 kommer der en, uh, en til Snow på. Kan din det her? Det kan den godt, for oh, nok. Okay, det kan den. Kunne den godt, okay. Ja. Oh, Nej, det er jo det. Nej! Ej! Nej! Nej! Det er det bedst! Ah, Næste okay. test af min hest. Rider mod vest. Så er jeg mod vest. så er det. rider mod vest. Okay, du vandt. Du ja, vandt. jeg tror jeg nok lige to gange vandt jeg derfra. Det kan være, at du skal lade det næste map være noget, hvor vi rider på heste. <laughs> mm, nej. Nu så er jeg garanteret i mig. Ja, det havde jeg valgt. Jeg havde valgt noget, hvor vi rider på heste. Mm, Nå. Yeah. Yes. Men det, jeg glæder mig til at se, hvad der er, du får valgt. Mm? mm. Og eventuelt måske, øh, at folk kan give dig en masse gode råd nede i kommentarerne, men det er jo dig selv, der inderst inden, kommer til at blive en rigtig dårlig map, vi skal spille næste gang. Det er i orden. Ja. Hm. I skal have mange tak for at sidde se med på den her video. Lidt ærgerligt, at der var noget galt med mappet, så jeg er ikke vandt. Ej, nej, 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 Den her gang, ikke, Saki? Ja. Nu må du lige... For den her gang, der synes jeg ikke, du kan give det på mere med, med Den her gang var der ikke en golfbold, der lige pludselig blev duplikeret og sat sig et mærkeligt sted og alt muligt. Eller vi fik reglerne... Eller vi blev byttet om. Men du lavede nedtænding, og det synes jeg også var snydt. Men ja. Rolig for nok. Rolig. Rolig for nok. Det var ikke sned. Den her gang var det ikke sned. Der var en færre færden square. Yes. Hvor dårlig med. Og... <laughs> <laughs> og folk skal have mange tak for at sidde med. Mm. Så ved jeg gerne like, hvis I vil se mere af det her. Og skriv eventuelt en kommentar til et andet hvad vi kan spille i fremtiden. Gerne nogle flere konsekvenser eller lignende. Og så må I bare have en rigtig god dag. Bye bye. Hej hej.